Så hygger vi os. Er du klar, eller hvad? Så er vi kraftedeme kommet til Storbyen. Og det er Niklas Persens nye YouTube-kanal. Han overtager i stedet for ham der, Andreas Jeffersen. Fuck ham, mand. Han kan ikke skide. Han går på pension. Ja, han går på pension. Han kan ikke fucking skide. Så, nu er det Andreas bedste kammerat, der tager mobilen og starter den nye kanal. Du skal vist filme på dig selv, ikke på mig. Jeg filmede sgu også på mig. Nej, du stod og filmede over på mig, mens du skulle finde ud af, hvilken kanal det var, du skulle have. Nå! Ja. Men altså, nok om det. Det er den nye kanal. Så gå ind og tjek den ud. Og her får I alt om turen til, hvor var du? Var i London eller hvad? Ja, London. Og ja, Andreas er gået på pension, så nu er det Niklas, der tager kanalen for ham her. Bare vent og se. Det bliver godt. Er det rigtig billigt? Det bliver rigtig godt. Det bliver specielt godt, når du er ædru. Hvad? Det bliver specielt godt, når du er ædru. Jeg er sgu ædru. Hvad mener du? Ja, det er de andre sgu. Baby, hvordan vender man kameraet om? Du skal lige hjælpe mig at klippe det ud, jeg har. Hvordan vender man kameraet om? Hvordan vender man kameraet om? Nej. Ja, det er sgu et godt spørgsmål. Lad os gå over her. Hey, sig, hey. Hvordan vender man kameraet om? Det ved jeg da ikke. Lad mig være. Jamen. Ja.